Ja, 20 gange 42. Altid starte med simple regnestykker, og så kan vi bygge videre derfra. Vi tager altid det første tal og ganger det op med det første tal over på den anden side af gangstykket. Det er jo 6, fordi 3 gange 2 er 6. Når vi har gjort det, så tager vi det samme tal og ganger op med 4, fordi det her tal skal ganges med begge de tal, som står over på den anden side af gangstykket. 3 gange 4, det med jer, der kan 3-tabellen, det er meget vigtigt at kunne sine tabeller, når man ganger, fordi det gør det meget nemmere for jer. 3 gange 4, det er 3, 6, 9, 12. Så skriver vi 12. Så er der endnu en regneregel. Det første regneregel var, tag tallet, gange det med begge de tal, som står over på den anden side af gangstykket. Det, der så er vigtigt, det er, at når man tager fat i det nye tal, så skal man altid starte på en ny linje. Og start altid med at skrive et 0. Hvorfor vi skriver et 0 der, det kommer ind på senere. Lige nu er det bare vigtigt at vide, lige så man tager fat i et nyt tal, så skal man starte på en ny linje også. Og så gør vi det på samme måde igen. Tager tallet 2 og ganger det op i begge de tal, som står på højre side af gangstykket. Så siger vi 2 gange 2, det er 4. Og 2 gange 4, det er 8. Så skal vi lægge de resultater, vi har stående hernede med hinanden. 6 plus 0, det er 6. 4 plus 2, det er 6. 8 plus 1, det er 9. Og så har vi det endelige resultat.